Så er det nu, mine damer og herrer. Her er quizzen med Signe Molde. Velkommen til i aften, mine damer og herrer. Der har jeg besøg af Pernille Skipper og Christian Jensen. Hej, hej. Dag. Med jer. Nå. I har jo været her før begge to. Og tabt begge to tidligere. Så det kan kun gå fremad i dag. For en af os. Følger I lidt med? For du læste aviser, selvom du hele tiden rejser? Ja, jeg har læst både Jerusalem Post og Frankfurt Allgemeine for at være klar her. Så hvis du bare har nogle spørgsmål derfra, så er jeg helt... Rigtig, rigtig meget. Ja, det er godt. Og du sidder bare dybt koncentreret. Jamen, jeg er så nervøs. Jeg ved det. vi kaster os ud i det. Hvem har tænkt sig at boykotte alle debatter uden kvinder? Christian Jensen. Det er der flere, der har, men de seneste, der har sagt det, det er Alternativet. Det er Alternativet! Yes! Men jeg har ikke hørt dem. Jeg har ikke hørt dem sige, at de også vil boykotte debatter, hvor det kun er kvinder. Så det er jo faktisk lidt sexistisk. Jamen, det har de sagt. Det har de sagt, fordi kommer til. Okay. Du er fuldstændig ret. Altså, Alternativet, de boykotter nemlig også debatter, hvor det kun er inviteret kvinder. Og det hele sker jo selvfølgelig i ligestillings... navn. Så Alternativet dukker altså kun op, hvis debatterne indeholder kvinder og mænd og sorte, hvide, røde, gule, blå, bøsser, lesbiske, transkønnede. Ikke? Alternativet, de føler tydeligvis, det er vigtigere, at der er den rette variation af kønsorganer til debatter, end folk, der ved, hvad de selv taler om. Ej, det er strengt, altså. Jeg synes, det er sejt af dem, altså. Det var bare at sige. Hvis man først råder sig ud i det der ligestilling, så opstår der mange andre problemer. Men det er godt, det er sødt. Jeg synes, det er sødt, at du bakker dine vender op. Og så er der jo 20 politikere ud af Folketingets 179, der ikke vil oplyse, om de tjener penge ved siden af deres arbejde i Folketinget. Og de er faktisk alle 20 fra samme blok. Er det rød blok eller blå blok? Er man ikke tryk før, vel? Nej, det må du faktisk ikke, Christian. Jamen, jeg vidste jo svaret før. Jamen, vent. Det er faktisk... Nå den her over. Det er meget simpelt. Ligesom i alle mulige andre situationer. Jeg stiller et spørgsmål, og når først spørgsmålet er færdigt, så er det høfligt, og vi kan svare til det. Nu er du færdig også. Ja. Christian. Blå blok. Ja, det var rigtigt. Det er rigtigt. Det kommer. Der kommer masser, han ikke kan svare på. Han er altid ude at rejse. Prøv at høre. Du har ret, Christian. Det er blå blok. Det er politikere fra LA, Venstre og Konservative, der ikke synes, det rager vælgerne, om de tjener penge ved siden af Folketinget. Men de har faktisk rigtig mange gode argumenter. Det må man sige til dine venner. For eksempel siger Eva Kjær Hansen fra Venstre, hende der måtte gå af som minister, fordi hun snød med tallene i landbrugspakken. Hun argumenterer med, at vælgerne må bare stole på, at jeg erklærer mig inhabil, hvis det er relevant. Næste spørgsmål. Det er hårdt nok, det må jeg sige. Regeringens landbrugspakke ligner mere og mere historien om dengang Jomfru Maria smittede sin mand Josef med klamydia. Og skød skylden på Helligånden. For som Jomfru Maria, hun sagde, Josef, der er ikke faret noget ind under måtten. Men som klamydia i ægtesengen, så er der altså stadig rigtig mange ting, der virker meget underlige i sagen om landbrugspakken. Forleden så kom det eksempelvis frem, at ministeriet har bedt sine embedsmænd om ikke længere at maile dokumenter vedrørende landbrugspakken til hinanden. Men i stedet gør hvad, Pernille Skipper? Bær en rundt på nusbenerne. Det gik simpelthen for stærkt. Ingen kunne høre, hvad du sagde. Jeg blev så ivrig. Bær det rundt på en USB-nøgle? Ja. Bære det rundt på en USB-nøgle og personligt aflevere USB-nøglerne til hinanden. Fuldstændig. Ja. Og jeg skal lige huske, altså, ministeriet siger jo, at det er slet ikke fordi, at der er noget, der bliver holdt hemmeligt her. USB-nøgler er bare mere praktiske end det der irriterende internet, hvor man fandme ikke kan have noget for sig selv. Endnu en gang, så viser det offentlige vejen frem, når det gælder IT-løsninger. Er det ikke sjovt, Christian? Jo. Og så var det, hvor lang tid jeg ventede den her gang med. Ja, jeg synes, det er så sødt. Det er ligesom en mulighed for, at alle kommer til. Du er ligesom meget duk, som jeg er. Det. Næste. Og du har allerede 2 point. Det kører for jer. Prøv at høre. Vi skal videre til næste runde. Og her
kaster vi os ud i. Jamen, jeg er jo bare en kreativ, good-looking, visesyngende, østersædende, uskyldig EU-sjæl. Runden. Ja. I griner allerede, I ved, hvad det handler om. For her starter vi selvfølgelig med at vende blikket mod Kim Bildsøe. Har I tjusket, eller har I svindlet? Og nu er spørgsmålet, hvem er det, der har svindlet? Christian. Det er et spørgsmål om Dansk Folkeparti, og Morten Messerschmidt har svindlet. Ja, det er fuldstændig korrekt. Altså, jeg vil sige... Du får et point. Du får et point, Christian. Men han har ikke svindlet. De har bare tjusket. Præcis. Ja. De har bare tjusket. Jeg ved ikke, hvor meget I har fulgt med og hørt om det her, men der har været lidt rod med DF på det sidste. Det er noget med, at EU simpelthen betaler alt, hvad det parti laver. Men det er bare tjusk. Prøv selv at høre. Har I tjusket, eller har I svindlet? Tjusket. Absolut tjusket. Ja, men Tulle, Christian Tulsendal, helt ærligt, er du sikker på, det kun er tjusk? Det er i hvert fald tjusk, og det... Ja, og det er spørgsmålet. Hvilken form for tjusk, mener Tulle, der taler om? Form for tjusk, fordi det er ikke bare tjusk, det er... Alvorlig tjusk. Tilfældig tjusk. Det er alvorlig tjusk. Tilfældig tjusk, det tror jeg ikke, det er. Uskyldig tjusk. Nej, det er det heller ikke. Det er det ikke. Og jeg vil sige, jeg tror, det her er Tulles måde at rose Morten Messerschmidts tjusk på, Pernille Skipper. Ej, nu kan jeg så, nu bliver jeg forvirret. Hvad ville du have sagt? Ikke med vilje. Det er i hvert fald tjusk, og det er ikke med vilje. Tror du, det er det? Det tror jeg ikke, jeg har sagt. Det er ikke dårlig tjusk. Og det er... Han roser. Det er i hvert fald tjusk, og det er... Han siger ikke, at det er god tjusk. Prøv, I er meget tæt på. Det er... En flottere form for tjusk. Det er en flottere. Fordi når vi tjusker, så tjusker vi federe end de andre. Det kunne han godt finde på at sige. Ja, prøv at du får et point, fordi det er faktisk så tæt på. Det er nemlig en flottere form for tjusk. Det er tjusk på et meget højt plan. Ja, det er... Det er tjusk på et meget, meget, meget højt plan. Det er tjusker faktisk på så højt et niveau, at alle andre vil kalde det svindel. Det drejer sig jo om 2,5 millioner skattekroner, som de har svindlet. Undskyld, fusket. Undskyld, tjusket for. Men hvad er pengene blevet brugt på? I dag fremlagde partiet en liste over de ting, som EU-støtten er gået til. Det gælder blandt andet en stribe middag, medietræning og rejser. Ja, vi kan desværre ikke nå at gå i dybden med alt det. De har tjusket, svindlet, fusket med. Men vi skal næsten lige kigge lidt på den medietræning, som DF har brugt 87.939 skattekroner på. DF har valgt at få medietræning hos det PR-byrå, der hedder Primetime, og det er dem her. Det handler ikke om, at man skal lære at snyde pressen. Nej, det handler ikke om... Det handler ikke om, at man skal lære at snyde pressen. DF har altså ikke fået medietræning, hvor de har lært at snyde pressen. Men hvad er det så, de har lært til medietræning? Kom klart ud med sit budskab. Det lyder rigtigt. Det er federe. Det er bedre. Det er ikke kun det. Det er bedre. Det er... Altså, hvad plejer I at lære til medietræning? Plejer at lære at komme i øjenhold med vælgerne og komme direkte ud med det, der er kernen i budskabet. Har du lært det? Ja, det er lige i øjenhold. Hvor er det godt, jeg kan mærke det. Inden vi starter her, der er rundt og rejser til stolen, så vi i øjenhøjde. Ja, jeg føler, at vi er helt på niveau. Ja. Det er ikke det, jeg har lært. De har lært at sælge deres politik bedre. Nej. Det er kun... Sælge deres politik dårligt. Pernille, hvad har du lært? Jeg har haft medietræning. Nå. Jeg lærte engang at kigge direkte ind i kameraet, men jeg tror ikke, det er det, hun siger. Du skal ikke, hvorfor skal du ikke... Det mener du ikke, jeg har brug for. Du kører for dig. Ja, ej, det er okay. Prøv at høre. Jeg skal høre hende. Det synes jeg, du skal overveje, fordi ja. det er ret fedt, det DF har fået. Den medietræning, DF har fået, den handler nemlig, som sagt, den handler ikke om at snyde pressen. Den handler om, at... Man skal optimere de talenter og muligheder, man har selv. Sådan så man kan sige, det er den bedste version af en selv, man kommer herfra med. Ja. DF-toppen er altså blevet den bedste version af sig selv. Ja. Og den bedste version af for eksempel Morten Messerschmidt, den ser sådan her ud. Der er slet ikke nogen tvivl om. Ja. Han siger her, der er slet ikke nogen tvivl om, hvad Christian... Ej, det er faktisk derovre, nu skal jeg være rigtig. Ej, det var hyggeligt. Ja. Det var sødt. Den her gang. Det ikke ser godt ud. Der er ikke sådan nogen tvivl om, at det ikke ser godt ud. Jeg tror, det er det, han siger. Det er det ikke.
Der er ikke nogen tvivl om, at der har været sjusket med tingene. Nej, det vil jeg ikke sige. Jo. Det er jo at indrømme. Jamen, det kommer på, hvilken dag vi er. Lad os lige på sød. Er det her, at han siger, at i hans verden er reglerne ligesom overholdt? Du siger helt... Det er, fordi han har den der formulering, hvor han siger sådan, jamen i min verden, der er reglerne overholdt. Sådan. Som om det er sådan en anden verden. Er det det? Der er slet ikke nogen tvivl om, at, i min verden i hvert fald, at reglerne har været overholdt. Messersmiths verden. I Messersmiths egen verden. Vidste I, han havde sin egen lille verden? Jeg har et mistanke om, at Morten havde sin egen lille verden, men det er første gang, jeg hørte ham sige det. Ja. Vi har bare ikke fået ham til at indrømme det før. Nej. Men Christian, har du også din egen lille verden, hvor du er formand for Venstre? Jeg har sådan set en meget stor verden, hvor jeg rejser rundt og er udenrigsminister. Ja. Det var godt svaret. Har du din egen lille verden, hvor du er lige så populær som Johan Svendt? Ja, det har jeg. Det er min egen lejlighed. Mm. Men den er jo ikke 6 millioner værd, nej. Ej, det skal vi heller ikke. Det er ingen grund til at gå ind i her. I Messersmiths verden er reglerne altså overholdt. I alle andre verdener, der er de ikke overholdt. Når jeg bare ser papirerne, så vil jeg sige, det er svært at forklare på anden måde end ved bevidst snyd. Ja, og jeg kan sige, at de papirer, professortypen her, han sidder og roder med, det er programmet for DF's sommermøde, hvor der i det officielle program til EU stod, at de om eftermiddagen skulle tale om EU med Messerschmidt som moderator. Men folk, der var med til mødet, de siger, at det gjorde de ikke. Derfor er spørgsmålet, hvad lavede de så? De spillede fodbold. De besøgte et sygeplejemuseum. Ej, var I... Du får poenget, fordi det er fedt, men det er... De spillede fodbold. Nej, det... Altså, er det fordi... I tit bare spiller fodbold til politiske møder, eller det er, fordi du har fulgt med? Det er fordi, at Tulsendal deler en svaghed for Liverpool. Og jeg ved, at hvis han har en chance for at spille fodbold, i stedet for at diskutere EU, så gør han det. Og altså, her er muligheden. EU med Morten Messerschmidt eller fodbold med deres ansatte. Ja, der ved man godt, hvad man vil vælge. Du får et point, Christian. Altså, man kan sige, noget tyder altså på, at Messerschmidts verden på mange måder slet ikke ligner den rigtige verden. Og det er faktisk utroligt, altså, at han har så svært ved at forstå reglerne i EU. Du sidder og hvad du kigger på. Det er bare fordi, at altså, jeg havde jo også ret. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Ja. Ved du hvad, du får sgu også et point, Pernille. Du får fandme et point. Men altså, der er noget rod med de regler. Messerschmidts regler og reglerne i den virkelige verden. Ikke? Det er lidt underligt. Han burde vide det her, Messerschmidt, fordi han har skrevet en hel bog om EU. Vidste I godt det, at han har skrevet en bog? Ja. Om EU. Ja. Ja. Ved I også, hvad hans bog hedder? Dagbog for EU. Ja! Og hvad handler den om? Den handler, hvis jeg husker rigtigt. Okay. Du har fået dit point. Hvad handler den om? Handler hans bog ikke om 50 eksempler på, hvordan man har snydt med EU-midler? Jo. Han har, det er sådan han har fået det ind under... Dagbog fra EU hedder den, om EU's spild af dine penge. Og når man hører den titel, så burde vi jo have opdaget hans husk meget før. Det er jo ikke en bog, det er en dagbog om spild i EU. Og jeg har faktisk bogen her, fordi den starter sådan her. Kære dagbog, der bliver godt nok snydt meget i EU. I dag svindlede jeg for eksempel selv for 200.000 kroner til sommerfester. Det var vildt nemt og skide sjovt. Ja. Den er rigtig god, kan anbefales. Dagbog fra EU. Nå. Nu synes jeg, vi skal lade alt det her med Morten Messerschmidt være. Ja. Altså, han har været så meget igennem. Jeg synes, det begynder nærmest at være mobning. Så lad os kaste os videre til en helt anden runde. Okay. Er du stadig nervøs? Nej, lidt. Okay, og her kan jeg sige, hey Tulle, det er Anders Vistesen her fra EU. Jeg tænkte, skal vi ikke bare tørre de der 2,5 millioner kroners svindel af på Morten Messerschmidt-runden? DF's partitop, de har kæmpet bravt for, at det kun skulle være Morten Messerschmidt, der blev svindlet til her. Men når møgssagen er så stor som den her, så er det sjældent bare én mand. Så er der altid flere. Og her tænker jeg selvfølgelig på Tulle, Espersen og DF's mand i EU, Anders Vistesen. Og hvis I sidder og tænker, at det er lidt dårlig stil, at de stillede op som sådan nogle kriminelle, så vil jeg sige, det er altså bare tjusk. Jeg bad om Dannebrog som baggrund. Nå.
Ej, jeg undrer mig mere over, at Søren Espersen næsten er 1,90 m høj. Altså, det er, så er der nogen, der virkelig har trukket i ham, siden han var her inden sidst, hva'? Ej, det er faktisk rigtigt. Er der ikke noget galt? Men det er bare tjusk. Ej, men det synes, det er også, der er meget tjusk der, ja. Det er ikke min skyld. Prøv at høre. Lad os lige starte med at se nærmere på Søren Espersen. Lad os se, hvordan han forsøger at kringle sig ud af det utroligt gode spørgsmål, nemlig, undrede I jer i ledelsen slet ikke over, at EU gerne vil finansiere jeres sommergruppemøder? Det er jo et ret godt spørgsmål. Nej, det var det, man ikke måtte. Undskyld. Det var svaret den bedste version af Søren Espersen til det her. Undrede jeg slet ikke over det. Pernille, det er okay. Jamen, det, jeg er ret sikker på, at han svarede, at EU bruger jo penge på så mange ting. Så når de andre gør det, så kan vi vel også. Nej. Altså, han kringler sig ud af dem. Det er okay. Kom. Jeg tror, han siger, at det er der nogen, der har styr på, og det er ikke været hans skyld, han bare har været der pro forma. Nej, ja, han gør noget meget smartere. Han har en helt anden teknik. Han kringler sig ud. Prøv at se her. Jeg tror slet ikke, jeg har fantasi til at forestille jer, at man kan takle pressen på den her måde. Han siger selvfølgelig bare, jeg synes, du stiller spørgsmålet på en forkert måde. Og det er... Søren Espersens bedste side, der kommer frem her. Det er ikke forkert, at EU betaler for mine fester. Det er forkert, du spørger om det. Og hans teknik her, den fungerede faktisk så godt, at han valgte at svare det samme til journalistens næste tre spørgsmål. Der siger han, jeg er først på en forkert måde, og igen, det er den forkerte måde at spørge om. Du spørger forkert igen! Ja, det virker i hvert fald så godt, at Søren han slap ud af den, og i stedet blev kritikken rettet mod en længere nede i systemet. Og desuden bliver partiet kritiseret for, at det er partiets gruppeformand i Europaparlamentet, Anders Vistisen her, der er sat i spidsen for undersøgelsen, selvom han selv har fået glæde af støttekroner fra EU. Ja, det virker måske også lidt mærkeligt, at en fyr, der selv har været med til at tjuske for 2,5 millioner skattekroner, selv skal undersøge, om der er tjusket for 2,5 millioner skattekroner. Og ligesom med Søren Espersen, så blev Anders Vistisen selvfølgelig også spurgt, prøv at høre, du har selv deltaget i det her, hvad fanden har du tænkt på? Eller som min knastørre kollega Jakob Rosenkrantz formulerede det. Når du selv har siddet, enten som deltager i nogle af de her arrangementer, eller som kasserer, har du så haft en god fornemmelse i maven med det? Ja, hvordan har Anders Vistisen haft det i mausen med alt det her? Hvis man vil have en forklaring, hvis man vil have mig til at give en halvdårlig undskyldning, og det kan du godt presse mig på, så får du den her, så er det nok sådan i Europaparlamentet, at der er en kultur, hvor der... Ja, i EU er der en kultur, hvor der... Christian. Bruges penge på mange forskellige ting. Han er meget mere specifik. Hvor der gives støtte til partiernes arbejde. Nej. Men man kan mærke, at du har været til medietræning. Du kunne have taklet det her. Det er den bedste side af mig selv. Hvor man hele tiden prøver at få penge ud af EU. Nej, altså man kan sige, det var det meget... Jeg tror, at han blev meget mærke af det der, hvordan har du det i mausen? Altså, det havde lidt noget med... Han er meget optaget af mad. Hvor man hele tiden prøver at fylde maven. Hvor prøver at få det mest ud af EU? Det er, mest altså, ud på tallerkenen. Prøv sig så mæt som muligt. Det bliver madprogram det her. Det bliver det bedste efter bagdysten. Jeg kan desværre ikke give jer point på det her, fordi det er alligevel... Men prøv at høre her. Den bedste version af Anders Vistisen, han svarer udenom på den her måde. Så er det nok sådan i Europaparlamentet, at der er en kultur, hvor der bliver givet rigtig meget mad og drikkevarer på kryds og tværs. Og det har vi nok lavet os rive med af. Vi har ladet os rive med. Undskyld mig, Anders, men du kan simpelthen ikke bilde mig ind. Jeg har brugt 2,5 millioner kroner kun på mad. Altså, det er det. Og hvis de virkelig kun har brugt pengene på mad, så forstår jeg simpelthen ikke, hvorfor Anders nægter at lægge bilagene frem. Altså, Anders her, han har jo fået til opgave at undersøge sagen og genopbygge tilliden til DF. Hvorfor så ikke lægge alle bilagene frem? Formeret offentligt. Hvorfor så ikke vise bilagene frem? Fordi jeg mener ikke, det er relevant. Du har allerede trykket, Pernille. Om vi har fået rejsalat eller skinkeost. Har du ikke lavet andet at sidde og følge med i den her sag? Nej. Det er sygt, men det er sejt, du får et point. Hold da det godt. Jeg mener ikke, det er relevant at lægge frem, om vi har fået rejesandwich eller skinkeost. Imponerende. Men jeg vil sige, selvfølgelig er det irrelevant for Anders Vistisen, hvilken sandwich han spiser, for når man svindler for millioner, så har alt alligevel den samme grimme bismag. Ja.
det er hyggeligt, ja, at du er her. Du ser så alvorlig ud, Christian. Nej. Nej, det er jo bare... Jeg synes bare, det er en alvorlig sag. Det er ja. En alvorlig sag. Det er okay. Ja. Det er det da også. Ja, derfor kan vi også godt bruge os lidt. Ja. Okay, prøv at høre. Vi opsummerer lige, ikke? Mm. Espersen, han mener altså, at journalisterne, de kan ikke finde ud af at stille spørgsmål. Vistesen mener, at det hele er irrelevant, og vil helst bare snakke med. Lad os lige kigge på DF's formand og finde ud af, er han klar til at tage ansvaret på sig? Jo, men altså julekort, medietræning, sommerture, altså 100.000 kroner til afholdelse af et møde, hvor I taler med jer selv. Det må selv du kunne se. Der er et eller andet her, der ikke er helt efter bog. Jamen, jeg har tit synes, at den måde, man bruger penge på i EU, er mærkelig. Og så er det bare min holdning. Christian. At DF skal have de samme muligheder som andre partier? Du tror ikke, han siger, at de bliver brugt penge mærkeligt, og det skal DF stoppe? Det siger de før valget. Nu siger de, at det er de samme muligheder for DF som for andre partier. Det er rigtigt. I skal have point begge to, fordi du sagde det også tidligt. Det skal du næsten alt få point på. Det er fuldstændig korrekt. Good job. Fuldstændig korrekt. Tulles holdning er... At hvis andre partier, de har støtte til forskellige aktiviteter, så skal Dansk Folkeparti ikke være et parti, som ikke har de samme muligheder. Så hvis Tulle ser nogen tjuske med skattekronerne, så stopper han det ikke. Så vil han bare være med. Altså, prøv at høre, undskyld mig, Christian Thulesen Dahl, men så er man simpelthen ikke... Den bedste version af en selv. Nej, det er man altså ikke. Altså, det står jo faktisk, det kunne ikke være mere spændende. Det står helt lige. Sidste quiz, der var det jo den radikale Morten Østergaard, der vandt pokalen. Og han har ikke været for fint til at råbe ret højt omkring det inde på Christiansborg. Ja. Bertel Haarder, han kan tydeligvis huske, at han har været herinde i quizzen sammen med mig. Nå. Altså, huske, hvis man nu er Bertel Haarder og har været med så mange år, så må man også give lige credit for, at han ikke kan huske hver eneste tv-program, han har været med i. Jeg synes, det er, han kan jo godt huske det. Ja, til sidst. Han skal lige hjælpes i gang. Ej. Han skal lige starte med sort-hvid, og så kom der farver på, og der også kom lyd på. Altså, han har været med i mange år. Ja, det er rigtigt. Ej, jeg har været med i huslige tandbørsten. Ja. Og det er gamle dag. Prøv at høre, kan I huske reglerne i finalen? Nej. Nej, man får 2 point, hvis man svarer rigtigt. Den anden får 1 point, hvis man svarer forkert. Okay, her kommer finalen. Hvad skal vi egentlig bruge kvinder til? Hvad skal vi egentlig bruge kvinder til? 2. Jeg elsker, hvad er det spørgsmål? Det er bare retorisk, men du må godt... Hvor lang tid har vi? Ikke så lang tid. 2 af verdens statsoverhoveder er i hvert fald ikke i tvivl. Men er det Nigerias præsident Buhari, der for nylig sagde til Angela Merkel, at hans egen kone burde blive hjemme i køkkenet, i stedet for at lege, som om hun leger, at hun ved noget om politik? Eller er det Vladimir Putin, der har sagt, at Rusland ikke skal frygte USA, fordi selv hans egen nærsynede ekskone skyder bedre end de tykke amerikanske soldater? Nigeria eller Rusland? Udenrigsminister Christian Jensen. Det skal du vide. Det er Buhari. Det er korrekt. Det er Nigerias præsident Buhari, der er sur på sin kone, fordi hun offentligt har udtalt, at hun ikke vil stemme på sin mand til næste præsidentvalg, fordi han ikke aner, hvad der foregår i hans regering. Ja, Christian, jeg synes faktisk, du skal overveje, om vi ikke skal give al vores udviklingsbistand kun til hende. Ja, til hende. Ja. Ikke til ham, men til hende. Kan du fikse det? Nu giver vi faktisk ikke noget til Nigeria, fordi de er blevet så velstående, de burde klare sig selv. Men, okay, det går over glimrende, kan man i hvert fald. Ja, men... Fuldstændig styr på det. Okay. Vi har desværre ikke. Jeg kan godt mærke, at der er et foredrag på vej, men vi når det ikke. Bliver I tit frataget opgaver, fordi folk synes, I er for dårlige til jeres arbejde? Du vil svare. Nej, jeg ville bare være nervøs, hvis statsministeren nu ringede lige efter, du sagde det der, og så sagde, at du er frataget for opgaven. Ja, det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke, han gør. Prøv at høre. Hvis I har, så har I noget til fælles med de her glade gutter.
Men er det kongehusets forlag, der har forbudt brugen af automatisk stavekontrol, efter der i hendes majestæts nye bog var 33 stavefejl? Eller er det PET, der er blevet frataget ansvaret for organiseret kriminalitet af sheriffminister Søren Pind? PET eller kongehus? Kongehus. 33 stavefejl i en bog fra kongehuset. Tror du det? Ja. Men du er jo også meget. Det er forkert, Pernille. Nej! Skipper. Ej, tænk, at du tror det om vores monark. Nej. Ej, det er PET. Det må man godt tro fra Enhedslistens side, men at den tidligere retsordfører ja. Ikke lige var på... Nå. Jamen, det var faktisk, at vi blev mest pinlige over. Ej, det er PET, der er blevet frataget ansvaret for organiseret kriminalitet, da man ikke følte, at det var fornuftigt brug af ressourcer. Men jeg vil sige, jeg synes også, det virker fair, at PET ikke skal prøve at stoppe narkosmugling og kvindehandel, når de nu ikke engang kan finde ud af at stoppe en bog. Vi kan godt her blive enige om, at præsident Obama, han er meget nuser, ikke? Det er han. Det er han. Det er Michelle også. Ja. Men han vil nok ikke blive husket som præsidenten, der besejrede ISIS. Så hvilken lov har Obama underskrevet i håb om at blive husket bare for et eller andet? Har Obama indført en ekstra hotelskat, der anses for at være et personligt angreb på Donald Trump? Eller har Obama netop underskrevet en lov, der kræver puslebord på alle offentlige herretoiletter? Hotelskat eller puslebord? Du er udenrigsminister. Jeg siger det bare. Ja. Det er sådan, du skal følge med i. Pernille Skipper. Nå. Jamen, jeg kan lige så godt gætte, jo. Ja, selvfølgelig. Puslebord. Puslebord? Ja. Er det rigtigt? Er det forkert? Hvorfor ser du så bare? Jeg ved det ikke, jeg gætter jo. Og det er rigtigt! Yay! Sikre sit eftermæle ved at sørge for, at mænd nu også kan skifte lorteblæer på pissoiret. Ja. Jeg synes lidt, det er som om, at hver gang vi får bedre ligestilling for mænd, så bliver deres liv bare mere nederen. Og det gør mig så varm indeni. Har du det godt sådan, Pernille? Jo, det er faktisk også lidt flad. Vinderen af quizzen. Mænd i 8. Det er meget tæt på. Det er, mine damer og jer. Det er Christian Jensen! Hella Juve. Vi ses. Du har nu mulighed for at opleve Signe Molde og quizzen live. Gå ind på dr.dk/quizzen og meld dig til som gæst.